Rumæniens energimarked styres af Energiministeriet og den nationale energireguleringsmyndighed. Landet bevæger sig væk fra kul og fremmer aktivt vedvarende energikilder som vind, sol, vand og biomasse. Regeringens energistrategier er på linje med de nationale mål om at reducere udledningen af drivhusgasser, modernisere energinettet og øge andelen af vedvarende energi i energimixet. En moderniseringsfond støtter overgangen til en grøn økonomi, mens en renoveringsstrategi fokuserer på energieffektive bygninger. Derudover er der planlagt en støtteordning for Contracts for Difference for at fremme produktionen af vedvarende elektricitet. Vedvarende energiprojekter i Rumænien har været blomstrende med en kapacitet på 18.931 megawatt, hvoraf 4.450 megawatt er fra vind- og solkilder. Mere end 49 gigawatt af projekterne er i planlægningsfasen. Udviklingen af disse projekter støttes af EU-midler og Contracts for Difference-ordning. Finansieringen kan dog være en udfordring på grund af usikkerheden omkring elpriserne, som især påvirkes af eksterne faktorer som konflikten i Ukraine. I første kvartal 2023 blev Rumænien nettoeksportør af energi på grund af reduceret forbrug og øget produktion af vedvarende energi. Landet producerede over 10 TWh elektricitet i årets første to måneder med et nettoforbrug på omkring 8,9 TWh. Dette skift tilskrives bidraget fra vedvarende energikilder, herunder vand og vindkraft, som kompenserer for den faldende kulproduktion. Især vindmøller spillede en vigtig rolle i elproduktionen. Konklusionen er, at Rumæniens energisituation i 2023 er kendetegnet ved en voksende vægt på vedvarende energikilder, et skift væk fra kul og bestræbelser på at tilpasse sig nationale og europæiske bæredygtighedsmål. Landets energistrategier bidrager til dets overgang til en grønnere og mere bæredygtig energifremtid.